Vi skal prøve at se lidt nærmere på integration ved hjælp af substitution. Udgangspunktet for det her, det er kædereglen, hvor vi gerne vil differentiere en funktion f af g af x. Sådan der. Differentierer man den, så får man f mærke af g af x gange med g mærke af x. Integrerer man på begge sider, så ender man op med f af g af x, sådan der. Så det må være vores stamfunktion på den her side, og på den her side så har man så f mærke af g af x gange g mærke af x dx. Så langt så godt. Hvis vi så skal prøve at gøre det her simplere, fordi nogle gange så får man integral på den her form, hvor man kan genkende, at man giver x ud på den her måde, så må give mærke af x gange dx ud på den her måde. Så kan man prøve at erstatte g af x med en størrelse u, og så den størrelse herover g mærke af x gange dx, det bliver så en størrelse, der hedder du. Og kan man få noget, der passer med resten af funktionen på den her måde, så kan man omskrive hele det her integral til følgende. Så f mærke af u du. Og det ser altså markant simpelt ud end det, der er herovre. Så langt, så godt. Så ved vi også, at det herovre, det er en stamfunktion til vores integral. Og det gør, at vi også kan få et overblik over, hvordan vores grænser egentlig skal se ud. Så hvis vi starter med noget stil med det her. Altså det her integral, der går fra a op til b. Så ved hjælp af den her substitution, så kan vi så ændre grænserne til at gå fra g af a op til g af b. Og så har vi f mærke af u. Så mangler vi bare af du til sidst. Og der er så nogen, der skriver g af b, og, eller u af b og u af a her, for at få styr på grænser. Men det er i hvert fald den overordnede idé. Men lad os tage et eksempel for at få styr på det her. Og det vi skal se på, det er et integral, der går fra 2 op til 3. T gange sinus til t i anden dt. Og ofte når man ser noget stige med det her, så kan man se, at det er noget med t gange til t. Det skal være noget med du. Så man skal forene et eller andet u, der differentieret giver noget med t. Og t i anden kunne være et godt bud. Så man kan egentlig bare prøve sig frem med at sige, at u, det skal være t i anden. Så er det du. Det er t. Det må blive 2t. Og kører man den her igennem, jamen så har man du. Kan isoleres til at være 2t. Det er t. Så langt så godt. Og så kan vi så prøve at få omskrevet det her. Så lad os prøve at sætte ind. Så er et tretal her foran. Så hvis jeg bruger t til u, altså erstatningen herop for at forændre grænserne, så får jeg 2 i anden og 3 i anden. Og så skal jeg ellers have alt det her med. Jeg har sinus til u i stedet for sinus til t i anden. Så har jeg t gange det t. Jeg har noget med 2 gange t gange det t. Så jeg skal lige have en halv du, fordi en halv du, det må så passe med t gange dt, og så er det ellers bare at regne videre. Men lad os se, hvad der kommer ud af det. Så er den der faktor en halv, der ryger ud foran u der, og så du. Og så kan man integrere, så får man ud af et minus cosinus til u. Stamfunktionen, og så er det ellers bare at indsætte grænserne her,
og så er vi stort set færdige. Noget med en halv, og så har vi den øvre grænse. Vi skal sætte den minus cosinus til 9, så bliver det noget med minus. Minus cosinus, det bliver til plus. Cosinus til 4. Og hvis man beregner den her værdi, så er den cirka lige med 0,1287. Så det var et eksempel på, hvordan man kan gøre det. Vi kan prøve med et andet, hvor vi har, at vi skal bestemme værdien k af følgende integrale fra 0 til 4 af x i tredje delt med kvadratroden af x i anden plus 1. Det her er så også dx. Og så skal vi se, om vi kan få skrevet det på den her form, hvor tingene faktisk falder ud med hinanden. Og den kan være lidt svær at finde ud af, hvad man skal gøre her. Men en af de ting, man kan prøve med, det er at sætte u lige i x i anden plus 1. Og så se, jamen, hvad kommer der egentlig ud af det her? Det betyder, at du, det er noget med 2x dx. Og det kan vi så prøve at se, om vi kan sætte ind på en eller anden passende måde. Det betyder også her, at halv du, det er lige med x dx. Og x dx, det er et eller andet, der faktisk stemmer med det her ord. Men lad os prøve at gå lidt videre med det. Fordi så har vi først integralets grænser. De bliver ændret i forhold til u, som der står heroppe. Så 0 i anden plus 1, det giver 1. Og 4 i anden plus 1, det giver 16, det giver 17. Så havde vi det ene. Og så er det, vi har tilbage her. Vent lidt, jeg skal... Inden jeg kan tillade mig det her, så skal jeg lige have omskrevet den lidt først. Så hvis jeg nu skriver... hvad vil jeg gerne have skrevet det som? Noget med x, dx, jeg skal have skrevet herom. Og så har vi x i anden, der står her foroven. X i anden gange x, dx i tredje, og så har vi den her så altså x nu plus 1. Så det er to forskellige måder at skrive det sammen på. Og så har vi lidt gjort den klar. Og så vil vi gerne have kunne skrive u i stedet for x i anden her. Så hvis jeg lige isolerer u eller x i anden her, så flytter jeg det her over på den anden side, så får jeg noget med, ja, jeg kan skrive x plus 1 minus 1, fordi så har jeg x i anden plus 1, det er det, der står her, det kan jeg erstatte med u. Yes. Så prøver vi. Nedre grænse, den fandt vi til 1, ved at sætte x ind heroppe, x i anden, eller 0 i anden plus 1, det er 1. 4 i anden, det er 16 plus 1, det er 17. Og så for oven har vi u minus 1. Og for neden der har vi kvadratroden af u. Og så x dx. Det var noget med en halv du. Og så har vi nået et stykke længere med vores integration. Vi kan lige starte med at pille den her faktor en halv ud foran, og så kan vi ellers splitte den her brøk op i to dele. Vi har u delt med kvadratrod u, det giver en kvadratrod u, så har vi minus 1 delt med kvadratrod u, sådan der. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at regne videre med normale kvadratrods eller integrationsregler, som det så fint hedder. Så den første her, når vi integrerer den, så får vi 3 halve u i 3 halve minus, og så har vi 2 u opløftet 1 halv. Så langt så godt. Og så skal vi hen sætte u i 17 og u i 1. Og få et resultat, og
Hvis man gerne vil regne det ud som kommatal, så har jeg været i gang på forhånd. Og det giver en værdi på 19,9078, sådan cirka. Men det er to eksempler på, hvordan man kan bruge substitution, og lidt med, hvordan man når frem til reglerne for substitution.